Det siger vi, fordi det er sådan en, vi kalder lidt en bombe i munden. Det er fordi, der sker så mange ting. En bombe. Hvis vi starter fra bunden af, så har vi det, der hedder en hybenrose is. Hybenrose, det er den, der vokser ud i naturen. Den der fine lyserøde blomst. Det har vi lavet is på. Så det vil sige masser af parfume. Rigtig meget parfume. Så har vi nogle bær. De er blevet cyklet hen over sommeren. Og der er masser af syre i. Så der får de et ordentligt spark. Og det renser jeres mund. Så har vi honning. Honningen, den er lavet på to forskellige måder. Vi har en crumble, der er lavet på en kage og lidt brunet smør. Det ligger i bunden af den. Og så har vi skum, der ligger der. Skum, den er også lavet på. Så det går hen og bliver lidt med på én gang. Altså tager en mundfuld med det hele.